go down. Try to be round a little bit. Yeah. Et hurtigt kursus i faldteknik kan være en rigtig god idé, når man skal lære at køre på snowboard. Specielt når man som Kasper Kieran og Patrick Grynitz er blevet skadet i Afghanistan. Vi lå nede i en patruljebase, der hedder Malvern, og der skyder Taliban så en RPG ind over, mens vi er på vej i seng. Og der står jeg bare uheldigt og bliver så ramt af de fleste fragmenter fra den her RPG, og får så lavet en dropfod og mister begge mine trommehinder og en punkteret lunge. Dropfod, det betyder, at man ikke kan løfte sin, nu er det i mit tilfælde, venstrefod, og det hæmmede mig i et halvanden år, hvor der så nu er begyndt at komme liv i den, så min dropfod er blevet mindre dropfod. Kasper blev såret i 2009, da han trådte på en mine. Ja, jeg mistede det ene ben og den ene arm, og en masse skader på mit andet ben. Vi er i Kaunertal i Østrig. Her holder GIFs soldaterprojekt alpincamp for sårede soldater. Campen skal åbne soldaternes øjne for de muligheder, som de stadig har, på trods af deres krigsskader. Jamen, det er fedt. Det er en ting, jeg tænkte, det kommer man nok aldrig til igen. Det er en ekstra livsglæde, eller hvad man kan sige, ikke? Og et skridt videre til mere et normalt liv. Og så er bare udfordringen i det. Ikke? Så er det sjovt at se, om man kan på proteseben. Jeg ved, at der er andre, der kan, så burde det jo være muligt. Is the main movement is with the hip, and the other movement with the knees, with the ankle and all this stuff. Patrick blev på snowboard i 10 år før han blev såret. Og på trods af sin skade, finder han hurtigt følingen igen. Jeg mærker lidt, fordi man skal lægge meget vægt på det ene ben der, det kan, der er slet ikke noget balance eller sådan eller på den måde, der lidt, man mærker det lidt der. Så men jeg tror ikke, det er ikke den helt store i forhold til for eksempel en som Kasper, der har slået sig lidt mere. Jamen, vi prøver at skifte over, sådan så jeg styrer med det andet ben, og så står jeg så på det raske, og så når jeg går, så bruger jeg protesen. Fordi det er svært at holde balancen på protesen på board. Jeg tænker et smart spil. Mit venstre ben, der kramper, fordi jeg bruger alle kræfterne i det, ikke? Når jeg vil prøve at bremse, så kan jeg ikke bruge protesen til at løfte tager eller hæl. Og så tror jeg, jeg spænder for meget i det gode ben. Så jeg er nødt til lige at sidde ned i gang. Under alpinkampen finder Patrick tilbage til noget, der minder om sit gamle niveau. Selvom man har problemer med sin fod. Min dropfod, den plejede at være okay god, men den er godt nok træt. De her dage, de har godt nok slidt den fuldstændig, og så er det godt, at der har været en fysioterapeut med noget ind over at massere og noget specielt tape og sådan noget der. Så det har godt nok reddet meget af det, for den er virkelig lidt under de her forhold. Det er ikke helt normalt for den. Kasper må kæmpe mere, men også han finder i løbet af ugen balancen, så han ikke hele tiden ligger i sneen. Jamen, det er gået fremad i dag, efter jeg er kommet op på en af de store bakker og fået lov at køre længere ture. Men jeg er stadig ikke helt styr på det, men der er i hvert fald fremskridt for de andre dage. Efter en lille uges alpinkamp tror Kasper på, at han kommer ud på snowboardet igen. Ja, det er da helt klart muligt. Ja. Jeg har selvfølgelig stadig lidt problemer med at komme op og ned på T-liften. Men på grund af, at jeg døjer med mit venstre ben. Men hvis jeg vender mig til det og får trænet lidt, så er det muligt. Patrick kommer helt sikkert afsted igen. Det gør jeg, det er 100. Det har været en rigtig positiv oplevelse at være med her, og jeg har fået rigtig god fif af min træner Claus, så det har været super godt, og jeg er glad for det, og det skal helt sikkert bruges fremover. You need a lot of power to walk, to stand up. Yeah. It's hard work. It's hard work. I'm totally busted.